Arise er en dansk finansiel virksomhed, som er lidt over et år gammel, og vi udvikler det, vi kalder digitale kontanter. Så vi ønsker at lave en række kryptovalutaer, som er backet op af en rigtig underliggende værdi, som tænk e-dollar, e-euro, e-kroner, hvor du har kryptovalutaer, som kan flyttes rundt i et økosystem uden de traditionelle transaktionsgebyrer og de traditionelle mellemled, som man ser i dag under pengeoverførsler. Ja, vi har lukket, hvad vi tror er Danmarks første initial coin offer i ICO, som vi arbejdede på i faktisk det meste af året. Det har vi gjort, fordi vi meget gerne vil benytte fremtidens finansieringsmodel, hvor vi har en distribueret approach til, hvordan vi skal finde investorer. I Danmark så har vi i mange, mange år været rigtig gode til teknologi. Vi har opfundet kodesprog, vi har opfundet spil, vi har lavet tech-virksomheder, tech-giganter. Danmark har altid været frontrunners, når det kommer til teknologisk udvikling. Og Danmark har nogle kerneværdier, som vi mener er rigtig vigtige at tage med os. Hvis man kigger på for eksempel GDPR eller retten til at blive glemt og alle tiltagene omkring personlig datahåndtering, jamen der er vi meget, meget her i Skandinavien og Europa, der er vi ret faste på vores holdninger omkring de ting. Og det er, at det skal der være respekt for. Men kigger man i mange af de lande, som først nu begynder at træde ind i internettets tidsalder, kan man sige, og først nu begynder at komme online, jamen så mange af de her ting, de er sekundære. Og vi mener, at vi i Danmark har erfaringerne og mindsettet og hjertet til at være dem, der bør lave en finansiel løsning, som virker i hele verden.